jeres øvevideo. Vi skal arbejde med stykket minuet, og minuetten den stammer oprindeligt fra Frankrig, men spredte sig så ud over Europa der i 1600-1700-tallet, som vi kalder for barokperioden. Og den her minuet, den er komponeret af den store barokkomponist Johann Sebastian Bach. Den skal gå i sådan en relativt frisk tempo, uden at være hurtigt. Tempoet, vi går efter, er cirka det her. 1, 2, 3. Og for at få den der tredelte takt rigtig frem, det var jo en dans, så den skal jo have sådan noget dansant over sig. Der kan man tage efterslagene og lave min anelse kortere. Jeg giver dig et eksempel her i starten, hvor du siger... Du laver toslaget en lille smule kort, og det kan du gøre ved at forberede din højre hånd. Så hvis du tager en fingersætning, der hedder A, M, I, M, I, A, og så M, I. Det vil sige, du dæmper lige med I-fingeren. Der er et andet eksempel længere nede, hvis du går ned i takt nummer 10, så har du den igen. Og der kan man enten vælge at sætte I-fingeren tilbage på, eller sige igen med M, dem med M. Og du har et eksempel til i takt 12, og den bliver en anelse svær, den siger... Så dæmp dit G efterslag, når du spiller B'et med tommelen. I takt 8 er der et lille forslag, hvor du har sætter firefingeren på og tofingeren på samtidig, og så trækker fra her. Hvis du synes, de driller lidt, kan du lave en lille øvelse. For eksempel over alle strengene, og så hvor du laver... Og så med bas. Så du træner den bevægelse i din hånd. Det er også vigtigt at arbejde med din højrehåndsfingersætning. Der kan du for eksempel i starten her bruge A-M-I-kombinationen, så du siger... Så du har altså A, M, I, M, I, A, M. En anden detalje, du skal være opmærksom på nede i takt 24 og 23 og 24, er, at der har du en dæmpning, hvor du går fra A og cis op til D. Så du lige siger, i det du spiller det, dæmper du dit A. Prøv at lave den øvelse en gang, så du siger A, dæmp D, og så hurtigt, og så med cis,